Jeg vil gerne påvise denne formel. Y er lig med AX plus B. Og det vil jeg gøre via et regnestykke om en taxa. Og startgebyret er 80 kroner. Og vi skal køre 40 km. Og det koster 10 kroner per kilometer. Og så vil jeg indsætte disse tal ind i denne formel. Så jeg starter med at skrive Y er lig med. Og A, det er hældningskoefficienten, og det er 10 kroner. Og X, det er hvor mange kilometer vi skal køre. Og der er et usynligt gangetal mellem A og X, så jeg skriver gange 40. Og så plus B, det er startgebyret. Så starter man altid med at gange. Så det er 10 gange 40, det er 400. Plus det 80. Så Y er lig med 480. Og det vil jeg påvise via en graf, som jeg laver herovre. Og Y-aksen, der er det kroner. Og X-aksen er det kilometer. Og så startgebyret på 80 kroner. Så jeg vil starte med at gå 80 op på Y-aksen. Så hver gang vi har kørt 1 km, så skal vi 10 op. Og det er en lineær linje, så når vi er nået de 40 km, så er vi nået op til 480 kroner. Det er sådan, det skal gøres. Det er sådan, det skal gøres. Jeg lavede den. Jeg tror altså ikke, jeg har stoppet. Bare tryk på den røde igen.